Hej alle sammen og velkommen til den her video. Den her video kommer til at handle om 5 ting piger laver, når de er alene hjemme. Lad os bare til at komme i gang. Den første ting er, snakker altid om drengen. Altså, det var bare det var lort, og han sad bare hele tiden og glod på. Jeg fik spat af ham, og han sad bare nedstirrede mig. Og jeg blev bare, stop nu. Og sådan, ja, så. Ja. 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 Næste ting er, at de ligger læbestift. Sådan grim læbestift. Og den sidste, eller den tredje ting er, at de synger med på høj musik. Hun er dejlig, ligesom jeg er. Dejlig, ligesom jeg er. Hun er fucked up, ligesom jeg er. Fucked up, ligesom jeg er. Hun er dejlig, ligesom jeg er. Og fjerde ting er, at hun går mod. Ja. Oh god, oh god. Og den sidste ting er, at hun dufter altid til sin blomster. Det var det for den her video. Vi ses i